er vi på skoledag, og det er den 7. december. Og alle de tog hjem i går. Så nu er vi alene til skolen. Det er lidt spooky. Og vi er allerede gået i gang med at tænde lyset, fordi at, det plejer at være lidt svært. Okay. Niels, skraber du kalenderen? Nå, okay. Det har vi fandme godt. Badass. Men normalt burde vi være så hjem i dag. Crimers. Kræfter min julemand til vand. Kriminelt ridder. Fire julemand. For okay. Med den julekalender. 50.000 måske. Nu skal vi have det sjovt. Nu skal vi have det rigtig sjovt. Kender I den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Den var en gammel rensdyr, som så rigtig færdig ud. Alle de andre rensdyr. Nu er det rødt. Over sin røde næse. Det var ikke super sjovt. Med en tørret julenat. Julemandens grej. Jeg kan ikke finde vej. Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Skål for de røde næser. Dejlig juleaventyr. Jeg kan ikke huske, om jeg pustede ud. Ha' en YOLO-fredag. Rigtig dejlig fredag. Ja. God 7. december. 7. december. Syg hovedfredag. Syg hovedfredag. Vi ses fredag. I morgen lørdag. I morgen lørdag. Måske mange af jer til Langfest. Det bliver crazy.